Hvor mange gram fedt er der i sådan nogle chips? Hvad? Hvor mange gram fedt er der i sådan nogle chips? 100. Der er meget. Må man spise dem ifølge apps? Ja. Skal du så ud og stikke en finger i halsen? Det kan være meget effektivt, hvis man gør det, ikke? Hvorfor vil det være så sygtigt? Det er vel ikke værre, end man ryger en smøg, når man ikke kan få sin afføring til. Jeg er ude at pisse, når man skal pisse, ikke? Så du fibelund? Nå, pis, der kommer ikke af med helt så meget, ja. Og de er du. Kan du spise dine chips? Nå, så hyggeligt. Nå, det er så fint. Hej Dildo. Der er 38 gram fedt i. Per 100 gram. I per kiks, eller hvad? Der er 38% fedt. Hvad er resten? Hvor meget tager man på? Så er du filmer. Ja. Synes du ikke, det er lidt mere interessant at gemme min bodybuilding i stedet for at... Prøv lige at gå og gøre det nu. Der skal være lys. Er du færdig? Så du lige stiller det op der. Og flæk for lidt. Og smør det ind i olie. Skål! Ej, hvor havde det sjovt på Mallorca. Det var grisefesten. Skål! Skål! Hvad drikker hunden af? Hvad drikker Dildo af? En skål! Skål! Kan du prøve at bunde det der? Nej, Kunne du bunde det, hvis du kunne? Eller er det det tak? det kunne du også. Det her? Ja, Jeg vil falde død om. du kan bare hælde det ned. Det er jo ikke, du bliver jo ikke stiv eller noget. Ikke stiv er det, jeg vil sejle. Så drik noget, så vi op og har fuldmød. Sækkes bagefter. Jeg kan ikke have mere sex i den her udskab. Det er helt overdrevet. Skål! Jeg er simpelthen træt, jeg kan lov sove lidt. Det har du meldt ud nogle gange. Jeg klokken er engang 10. En lørdag aften. Og nu drikker du det derovre. Du drikker halvdelen af det. Du gør. Jeg kan ikke få det ned. Du drikker halvdelen af det. Hvad er det, du gør? Ikke? Du tager en slurk, og så skynder du dig for noget yoghurt ind bag. Det er en god kombination. Lotte, drik det lort nu. Og hvis jeg skal... Lotte, hun drikker kun drinks, hvor der hører enten en hat, paraply eller noget, der kan. Det er jo ikke rigtigt.